Planen er, at jeg lige siger lidt, og så får Bent ordet. Så siger han også lidt. Jeg ved ikke, hvor meget. Det må jeg jo se. Så holder vi en minut stillhed for krigens offer. Vi har også nogle ukrainere med i dag, der vil hjælpe med at tage fladen ned, men jo også med tanke på deres familie, der er tilbage i Ukraine. Efter en minut stillhed, der synger vi så lige altid frejdig, når du går. Og så som allersidst, så stiller jeg mig lige op og prøver at værve folk til flaglaget. Det var jo den 24. februar, torsdag formiddag, da jeg hørte om invasionen i Ukraine. Der var noget af det første, jeg gjorde, det var faktisk at kontakte Dahls flagfabrik og bestille det største ukrainske flag, jeg kunne få. Fordi jeg tænkte, at det var vigtigt at hejse det flag som en, hvad skal man sige, gestus, at vi tænker på dem. Jeg har forsøgt sådan i det forgangne år at hejse flaget, når jeg kunne, når jeg var hjemme til det. Og når jeg ikke var hjemme om aftenen, så satte jeg det ikke om morgenen. Det skulle ikke hænge i mørket. Men ja, hvis der er nogen, der skulle have lyst til at hjælpe med at sætte det ukrainske flag og tage det ned igen, så kom lige til mig og skriv jeres mailadresse ned. Og det samme gælder jo med Dannebrog om søndagen og på helligdagene. Vi er nogle stykker, men vi kunne godt lige bruge lidt flere. Og hvis man er med til at sætte Dannebrog op og tage den ned, så er der frokost. Mindesrådet giver smørbrød og snaps. Den første lørdag efter Valdemars dag, så det er midt i juni. Men der kan I komme til mig bagefter. Men det er jo lidt det her med, at jeg tænker, det er vigtigt, at vi hejser flaget, viser hinanden og viser de ukrainere, vi har, at vi tænker på dem. Håb, det handler om, at man tror på, at der er noget bedre på vej. At man ikke er alene om de kampe, man måtte have, eller det, man kæmper med. Så jeg tænker, det at vi kan vise de ukrainere, der er her i landet, at vi hejser flaget, at vi tænker på dem, at de aldrig på den måde er helt glemt. At det er det, vi kan gøre i det små. Så kan vi i det lidt større selvfølgelig sende nogle penge. Politisk kan det også være nødvendigt med at sige, at vi ønsker fortsat, at den her kamp mod overmagten og mod uretfærdigheden, at den bliver vundet. Men i hvert tilfælde, at vi kan give et håb om, at Ukraine ikke er glemt, hverken i dag og heller ikke i den tid, der kan komme. Det kan jo godt se ud som om, at det er noget, der kommer til at tage tid. Men der er brug for, at vi bliver ved med at vise det signal, sådan så ukrainerne her kan fortælle derhjemme, at der stadigvæk bliver tænkt på dem i Danmark, her i Vejby, at de ikke er glemt. Lad det være ordene.